galje 19 rider om med 17 ringe, Else Marie Koch og Linda Warning og Inge Top. Ja, i gang, ja. Så er der med 22 ringe. Med 23 ringe, Anton Bonniksen, Henning Clausen, Finn Christensen, Ove Jørgensen, Harry Clausen og Finn Gundersen. Og med 22 ringe ligeledes i galje 5, Jørgen Markusen, Mads Larsen og Løjstrup Christiansen. Og med 20 ringe rider om ligeledes i galje 5, Tony Christensen, Bent Juhl og Niels Christian Thomsen og nummer 20 år. Nummer 1 blev Tanja Olesen, så er der omridning i galje 13 med 23 ringe. Karina Jespersen, Helle Frederiksen, Christina Gabba, Alice Andresen og Maria Larsen. Nummer 7 blev Pia Gols, nummer 8 Charlotte Holm-Blatt, nummer 9 Louise Holm-Blatt, nummer 10 Sandra Nissen, nummer 11 Bettina Kaspersen. Og ligeledes 17 ringe rider om i galje 13, Marianne Lang, Charlotte Jørgensen og Anna Mathisen. Og det var forrider til galje 13. Placeret som nummer 4, Claus Jakob Hist. Så er der omridning i galje 22 med 20 ringe, Julie Marie. Jeg når nu til knæ, som en også gik. Og så, hvis jeg gør nu, så har det ikke været størst for hånden. Hold kæft, nej. Ja. Ja, vi vil nu bare hjem. Ja. Det er fandme lækkert. Sidste var der god. Hold kæft. MU. Ja, så er vi igennem omgangen.
Og det er stadig tilladt at vinke til dem, man kender nede på jorden. Jamen, se hvor det går. Se hvor det går. Så kom vi op i halvtiden. Nu går vi 10 meter i luft. Vi skal op og se det hele fra oven. Og er der nogen, I kender hernede på jorden, er der tilladt at vinke til dem. Og det er også tilladt for dem fra jorden at vinke op. Og er der nogen på trapperne, skal jeg bede dem om at flytte sig. Og alle oppe i karusellen holder på hat og briller og andre løse genstande. Så er vi dem, der er startet. Vi er dem, der er kørt. Vi skal 10 meter løft.